Hvordan tiltrækker du Pia, Parsa og Peter? Mange virksomheder oplever i disse år stigende konkurrence, samtidig med at det bliver vanskeligere at tiltrække og opkvalificere de rigtige medarbejdere. Det betyder, at ordrebogen kan være fuld, men alligevel er det vanskeligt at omsætte det til større omsætning og vækst. På VU-centrene tror vi på, at vi kan ramme 2 fluer med et smæk ved at arbejde målrettet med kvalificering og tiltrækning af arbejdskraft samtidigt. Tag eksemplet med den virksomhed Parsa er ansat i. Det er en produktionsvirksomhed, som manglede kvalificerede ansøgere til at arbejde som lager- og logistikmedarbejdere. I stedet for at besætte stillingen med en person udefra, blev Pia opkvalificeret til jobbet ved at tage en kursusrække i lagerstyring og logistik på under 20 dage. Pias gamle job som lagermedarbejder blev nu besat af Parsa ved at opkvalificere ham med en kursusrække om at være ny på lager på under 30 dage. Resultatet blev, at virksomheden nu kunne ansætte Peter som rengøringsmedarbejder blandt mere end 20 kvalificerede ansøgere. Peter havde gennemført et 6 ugers jobrettet forløb med rengøring. Fremskrivninger fortæller imidlertid, at der ikke er nok som Parsa. Der bliver næsten dobbelt så mange jobåbninger, som der er ansøgere i de kommende år. Tendensen er, at jo flere kvalifikationer, der efterspørges, jo mere mangel er der på kvalificerede ansøgere. Så hvordan kan din virksomhed sikre vækst og fremgang i fremtiden? Svaret er, at din virksomhed skal arbejde med strategisk kompetenceudvikling. Dels ved at sammenkoble rekruttering af nye medarbejdere med opkvalificering af bestående, altså fokusere på at opkvalificere egne medarbejdere til jobs med højere kompetencer, og i stedet søge nye medarbejdere til jobs, der kræver lidt færre kompetencer. Og dels ved at opkvalificere dine medarbejdere, og dermed øge de samlede kompetencer i din virksomhed. Det har Berntsen Tekstilservice gjort. Her fortæller produktionschef Anna Urenholdt om resultaterne i virksomheden. Berntsen er en servicevirksomhed, som lever af at vaske og levere og i det hele taget håndtere alt omkring tekstilerne. Vi opererer hele landet, og vi oplever på samme måde som andre i servicebranchen, at der er stor konkurrence om kvalificeret arbejdskraft. Vi har valgt at fokusere strategisk på vores kompetenceudvikling. Den strategi har vi valgt at effektuere i samarbejde med det lokale VU-center. Vi har set muligheder i at opkvalificere vores medarbejdere, tilbudt FVU-kurser, og det er både på sprog og AMO. Vi har fået en god, velkvalificeret lean-kompetence i vores organisation, men også ved, at vi simpelthen har fået noget dansk sprog inkorporeret, så vi også kan kommunikere både på ledelses- og medarbejderniveau. Vi har simpelthen hos Berntsen fundet koden til, hvordan vi skal knække den udfordring, det er at have med medarbejderudvikling og kompetenceudvikling at gøre. Se mere om, hvordan du kan booke en konsulent på vores hjemmeside. Du kan også ringe til os på 70 10 10 75. Vi har 13 voksen- og efteruddannelsescentre i hele landet, som tilbyder vejledning og opdatering af din virksomheds kompetencer til version 2.0. Vi glæder os til en dialog.